Jeg skal lige forsøge at give et indtryk af en Suzuki Grand Vitara. Vi kan starte med at kigge i motorrummet. Med 6'er med automatik, fartpilot. Kig ind i bilen. Rummet pænt og nydeligt. Ingen håndværkerbil. Bilen er forsynet med elstyring af de forreste vinduer og eljusterbare spejle. Den er udstyret med benzinfyr, automatik, firehjulstræk. Ja, varme i sæderne. Og lige lidt på afstand, så det er lidt nemmere at se køretøjet i dets helhed. Hvis det er en bil for dig, er du velkommen til at rette henvendelse til mig, Jan Nielsen, på 86 84 91 00. Så tror jeg nogenlunde, vi kommer hele vejen rundt.